Er I med? Ja. Det var godt. Også Jonathan? Ja. Fedt. Tror du det? Passe på. Nej, jeg skal ikke. Så er du bedstefar? Vi kan da prøve. Nej. Nej, jeg tror Smager det godt? Mm. Mm. Nam. Nam, nam. Så skal vi nu lægge brænde, eller hvad? Ja, tak. Hurra, hurra, hurra. Ej, nu kan jeg ikke komme ned igen. Ja, tak. Æbekatte. Jeg hugger myrerne over. Ej. Nu skal jeg ned. Au, hvor tænkte jeg. Er du okay, Alma? Ja. Du er med nu. Fedt, fedt. Yippee-ki-yay. Tarzan. To spejder på tur. Whee! Skal jeg sætte mig lige her? Kan jeg rykke mig lidt længere hen? Alma, prøv lige at sige. Ja, jeg tænkte det nok. Æbekatter. Så, efter 3 timers gang nu, Så er jeg snart. er vi så langt. Og der går Alma. Og Alma. Så er det snart ved at være frokosttid i lejren. Bedstemor har gang i snobrød. Alma og Jonathan har gang i lidt snold og lidt chips. Og også klar til snobrød. Så er der en lille bålhygge med røg over det hele. Så laver Jonathan popcorn på Dranka. Fedt. Pop, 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 Det er tv-køkken. Pop, pop, pop. Og det er så vores lille lejrbål. Og her er så vores bunkers, som vi skal sove i nat. Spændende. Gammel tysker bunkers. Pas på hovedet. Lidt overtøj fra den sidste, der var herude. Eller før måske.
Der ligger Jonathan. Og der ligger Alma. Og holder brudte konkurrence. Bummel. Gamle feltsenge. Og her skal vi så sove.